Og ligeledes gælder det også for de menuer, der er under fanerne. Hvis man ser lige nedenunder et tal på sit keyboard, og det er altså ikke det numeriske tastatur, jeg snakker om her, så finder man bogstaverne Q, W, E, R, T, Y, og lige nedenunder igen A, S, D, F, G, og under igen Z, X, C, V og B. Og med de knapper kan man også skifte mellem de forskellige menupunkter under fanerne. Hvis man lærer de her genvejstaster rigtig godt at kende, jamen så har man rigtig store muligheder for at være hurtig til at indtaste sine noder i selve hovedvinduet. I faneblad nummer 2 finder vi artikulationstegn. Den her kasse den indeholder de mest brugte artikulationer, såsom fermatet, coda og senior. Og hvis man mangler forskellige artikulationstegn, kan man, hvis jeg nu lige laver en node her, jeg klikker, sådan indtaster jeg en node, og højre klikker på den, så har man også mulighed for at trykke på den menu, der hedder tilføj musiksymbol. Og her har man også mulighed for at vælge andre artikulationstegn end dem, der findes hernede. Der er nogle af artikulationstegnene, eller nogle af menupunkterne her, har sådan en lille sort hjørne nede i højre hjørne. Og hvis man trykker på den, jamen, så kan man simpelthen vælge forskellige former under det her artikulationstegn. Så det er godt, hvis man lige står, hey, jeg synes jeg mangler den der firkantede, jamen så kan man prøve at se, om der ikke er et lille sort hjørne nede i kassen, og så er der mulighed for at vælge en anden type af artikulationstegn. Lige ved siden af artikulationstegnene finder man en kasse, hvor der står anker. Ankeret er vigtigt at lægge mærke til, fordi den afgør, hvor artikulationstegnet det sættes. For eksempel, hvis der står auto her, og jeg har valgt min staccato, jamen så sætter den selv, det er staccatoen, hvor den skal være. Men der er mulighed for eksempel at sætte den i takten, så kan jeg selv bestemme, hvor den skal sættes. Prikken her, så er selve artikulationstegnet altså ikke bundet af noden, men af selve takten. Det kan selvfølgelig være dumt i nogle tilfælde, men jeg vil vise senere, hvorfor det også kan være smart, at man kan ændre det. Hvis vi går til faneblad nummer 3, det vil sige klik på faneblad nummer 3, eller tryk på knappen 3, jamen så finder man forskellige dynamiske tegn, man kan bruge. Og lige præcis med de her tegn er det nemlig sådan, at med ankeret, hvis den står på auto, og man trykker, jamen så placerer den, nu holder jeg knappen i bund, og så placerer den simpelthen dynamiktegnet der, hvor musen er. Hvis man synes, det er rigtig dumt, så har man mulighed for at slå auto fra, og sige, jeg vil gerne have den fæstnet til noden. Og så trykker man simpelthen på noden, og så gør Primus det, at den sætter dynamiktegnet centreret under noden. Så det er en meget god ting at vide, hvis man synes, at det er irriterende, at alle de her tegn de bliver sat helt tilfældigt, hvor man klikker. Jamen, så er der mulighed for at sætte et anker på det, sådan så de bliver placeret ens. Der er også andre former for dynamik. Der er ikke alt form for dynamik, der er hernede. Og derfor findes der også noget, der hedder QuickText. Så trykker man på Ctrl F. Og så ved at simpelthen bruge et forbogstav. Nu trykker jeg på A, så ændrer infoboksen ved siden af musen sig til venstreklik af tempo. Og hvis jeg trykker på A igen, så bliver teksten simpelthen ændret. Så der har man mulighed for at køre igennem alle de kviktekster, der starter med A, og placere en der, hvor man gerne vil have den. Hvis vi går videre til faneblad nummer 4, det vil sige tryk på faneblad nummer 4, eller tryk på tallet 4, så finder man forskellige ornamenter, såsom tremolo og glissando. Og det samme for det her gælder med hensyn til ankeret. Den normale er auto ret god til at finde ud af, hvor det skal forankres hen, men der kan være problemer med at få det rigtige sted, så vær opmærksom på ankerfunktionen ude ved siden af ornamenterne. I faneblad nummer 5 finder man tegn til specielle instrumenter. Eksempelvis vil man kunne finde tegn til at lave fingersætning. Det er den første her. I faneblad nummer 6.
Der finder man tekst og akkorder. Muligheden for at oprette sangtekst, en fri tekst eller indsætte akkorder og guitargreb. Sangteksten placeres under noden, og man har mulighed for at lave flere linjer med sangtekst. Den frie tekst kan placeres, hvor man vil, og man kan vælge forskellige tekststilarter, og man kan selv lave sine tekststilarter. Akkorder placeres ovenover noden, og det samme gælder for guitargrebene. I fanebladet nummer 7 finder man forskellige grafikelementer. Så snart man trykker på tallet 7 eller fanebladet 7, så siger den tilføj grafik ved siden af musen. Og det vil sige, at man har mulighed for i et stykke at tilføje grafik. Den kommer helt som standard. Så her kan man lave kasser, man kan lave pile, og man kan lave forskellige andre ting, hvis man vil det. Så her er det mulighed for at simpelthen lave grafikelementer, og igen være opmærksom på, hvor det er forankret. Som regel vil jeg sige, grafikelementer er bedst at forankre på siden, fordi så er det ikke, hvis man pludselig kommer til at slette noget, og man har en kasse for eksempel, nu laver vi lige en kasse rundt om det her stykke. Og hvis jeg kom til at slette den her noget, fordi det var da ikke den noget jeg skulle bruge, så vil kassen også forsvinde. Men fordi jeg har forankret grafikken på siden, jamen så bliver kassen der, uafhængigt af hvad vi gør ved hele det her system. Så det er en rigtig vigtig ting at vide. Man har også mulighed for her at indsætte billeder og vælge udsnit af partituret, som skal eksporteres til grafik. Men det kommer vi ind på senere i en anden video. I den sidste fan, der hedder nøgle, og under tallet 8, finder man simpelthen mulighed for at ændre på nøglen ind midt i det hele her. Hvis man vil ændre på nøglen sådan i det generelle stykke, jamen så skal man klikke på nøglen, og så har man mulighed for at vælge en anden nøgle. Simpelthen. Men hvis man vil indsætte en nøgle ind midt i et system, jamen så kan man simpelthen trykke på fanebladet 8 og indsætte en nøgle der, hvor det nu passer. Til højre for den her værktøjskasse med fanebladet finder man noget, hvor der står stemmer. Der er tallene 1-4, og som standard er den aktive stemme 1 markeret. Her er der mulighed for at oprette 4 forskellige stemmer, som er fordelt på den måde, at 1 er den øverste stemme, og 4 er den dybeste stemme. Til højre for fanerne, der finder man muligheden for at ændre i linjeskiftene. Det vil sige, hvor mange linjer skal der være. Hvis jeg trykker på 2 linjer her, så fordeler den takterne over 2 linjer. Og igen nedenunder kan man vælge, hvor stor en afstand der skal være mellem de her linjer. Og det er simpelthen de funktioner, det har. Nu synes jeg, det er jo fint med en linje, når der kun er 4 takter. Helt nederst på siden, der finder man som nævnt før, muligheden for at skifte mellem de forskellige sider, hvis man har mere end en side. Man får mulighed for at skifte mellem de aktive stykker. Det sidste, man ser nederst på siden her, er noget, der hedder valg. Og der er 2 forskellige moduser. Og det ene, det hedder noder, og det andet, det hedder takter, hvis man trykker hernede. Hvis man har valgt takter, så kan man, når man vælger, hvis man vil for eksempel vælge en takt, så har man mulighed for at trykke kontrol i bund, og trykke på takten, og så vælger den hele takten. Tryk escape for at komme ud af det her igen. Hvis man havde skiftet modus om til noder, og så trykker kontrol i bund, og trykker på noden, jamen så vælger den noderne i stedet for takten. Og så har man så mulighed for at op i menuen valg, at lave forskellige ting, man vil gøre med de her valg. I den her video har vi så kigget lidt på de forskellige elementer, Primus består af, og det var sådan set alt, hvad jeg vil vise jer her i den her video. Jeg håber, I er blevet klogere på, hvordan Primus' interface er bygget op, og i de næste videoer vil jeg vise jer forskellige andre ting, såsom indsætte noder og lave forskellige andre ting med noderne og grafik og lignende.